shit. Whoa. Fuck off. Nej, nu tør jeg simpelthen ikke mere. Nu slutter det her fest. Hvordan er lige den her, den virker? Er det noget med, at man trykker? Trykker der. Ja, okay. Og så... 10 minutter, så slukker vi lyset. Shit, 10 ja. Minutter? Ja. Ja. Og hvad så, hvis der er nogen... Jamen lige nu, så lyser den på den første grønne, det betyder, at der ikke er nogen... Så hvis den kommer op over 2 eller 3, så skal jeg være... Ja, så vil jeg jo sige, at der begynder kom at... Kom ud derfra. Ja, nej, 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 nej! Det er stik modsatte, så skal du blive der. Skørping Hospital. Mm. Grundlagt i 1906. Og den eneste grund til, at stedet er bygget, det er simpelthen fordi, at der er tuberkulose overalt. Hver tredje i alderen 15-60 år dør tuberkulose. Altså en arbejdsdygtig alder må det så være, er du sindssyg mand? Det tager 4 millioner mennesker om året på verdensplan. Okay, altså det her det er corona på steroider. Det er ret hardcore det her. Ja. Og det her det er før penicillinen bliver opfundet. Så man bygger et sted som det her til de mennesker. Et, for at få dem væk fra byerne. Det er selvfølgelig der, det er værst, fordi der går folk op og ned af hinanden. Og to, den eneste behandling, man har mod tuberkulose på det her tidspunkt, som er en sygdom, hvor du drukner i dit eget blod i lungerne. Ja. Det er frisk luft og sund kost. Det er det, man har. Det er bare håbløst. Det er det, man laver. Og der bygger man en række af de her hospitaler lige rundt omkring i hele Danmark. Og kælenavnet for stedet, det er Fryseslottet. Og det er fordi herude bagved, der ligger der sådan et stort overdækket i 2 etager. Og der kørte man patienterne ud. Der lå man derude og fik frisk luft. Men de fleste af dem, der kom her... De kom aldrig med hjem igen. Nej, de døde simpelthen. Ikke på det her tidspunkt. Det er først, da vi når til omkring 1950, at der for alvor kommer gang i den. Og folk, de ikke længere dør. At man begynder at knække koden på, og hvordan man kurerer sygdommen. Jeg synes, jeg har læst et sted, at man kalder det den fine død, eller den hvide død, faktisk. Den smukke død. Den smukke død, ja. Det er lige noget for os, sådan 3 kunstnerrøve ja, her ja, som os. Ja, ja. Men der var en ting omkring, at kunstnere, de vil gerne, alle digterne, alle malerne, de vil gerne dø af tuberkulose. Sådan med Memento Mori-agtig kunst... Du ligner en marmorstatue. Du er helt bleg og hvid. I ansigtet. Åh, Gud. Og har måske lidt røde kinder. Det er det. I modsætning til kopper, som langt de fleste, altså mange døde af, hvor du havde det i hele hovedet. Ja. Eller du havde, hvad hedder det? Kolera, hvor du sked dig selv ihjel. Okay, men så vil jeg godt, hvad jeg vælger. Ja. Så ville man hellere ligge på et loftsværelse og skrive sit sidste digt, imens man hostede blodet op og lignede et levende lig. Det var smukt. Vi har faktisk missionerne sat op herover, kan man sige. Fordi vi har det faktisk på et kort, hvor vi skal hen i dag, tænker jeg. Og det her, det er den gamle, gamle tegning af stedet. Og I kan se her, det der, nå, den tilbygning det er fryseslottet, der, det er fryseslottet. Der skal jeg ud. Jeg tænker, jeg skal på anden sal, fordi der var nogle operationsstuer deroppe, eller nogle stuer deroppe, som jeg skal op og tjekke ud, om der er måske nogen, der har brug for hjælp deroppe. Hvad med dig, Mille? Ja, jeg går ned i kælderen, hvor de eksperimenterede lidt mere. Prøv at komme med her. En af de ting, man gjorde... Man afprøvede alt muligt sygt for at hjælpe de her stakkels mennesker. Men en af de ting, man gjorde, det var lysterapi. Det har jeg lidt tænkt mig, at jeg skal afprøve herinde i dag. Eller i nat. Så er der 5 minutter. Ja, jeg er faktisk overvejet lidt. Det er det lyden, man... Ikke lige, nu, lige nu håber, man kommer til at høre. Og når man står derude... Så har man ikke hørt. Så har man ikke hørt. Men altså det andet der... Jeg tager lommelygt. Det går jo simpelthen ikke. Mikkel, han skal ikke have lommelygt. Så tager han lommelygt. 1 minut. Nå, vi er allerede i gang. Vi skulle bare lige tjekke SLS-kameraet. Fedt. Der står en lige der. Seriøst? Ja. Ej, nøjere. Det er det. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Ja. Så er vi i gang. Ja. Jeg skal nu finde
kælderen, jeg skal ned i. Jeg går lige nu på operationsgangen. Er der nogen? Hvis der er nogen, så lav en lyd. Kan du rykke med den der kørestol? Nu er jeg på den rigtige gang. Nu er jeg nede i kælderen. Det æder med uhyggeligt hernede, det kan jeg godt love jer. Jeg kan bare mærke mit hjerte helt heroppe i halsen. Prøv at se. Hvis I skal se, hvad jeg ser med mine blanke øjne, når jeg ikke kigger på den lille grønne skærm, og bare kigger med mine almindelige øjne ud i lokalet, så kan jeg se det her. Ingenting. Og nu kommer det næste uhyggelige, det er, at jeg skal tænde det igen, fordi man ved ikke, om der står et eller andet uhyggeligt for jer, ikke? En eller anden død tuberkulosepatient. 1, 2, 3. Ingenting. Og her skal jeg ind. Fordi her inde har jeg gjort klar til et eksperiment. Det man nemlig gjorde, man prøvede alle mulige mærkelige ting for at behandle de her tuberkulosepatienter. Og frisk luft og sollys var en af de ting, som man mente var godt for dem. I Norden, der er der så af gode grunde ikke altid særlig meget sollys i vinterhalvåret. Så der prøvede man med lysbade fra lamper. Og masser af mennesker har siddet i timevis badet i lys fra lamper. Det skal vi prøve. Jeg starter med at tænde den her. Og den næste. Sådan der. Så er lamperne tændt. Det jeg så gør lige nu, det er, fordi jeg skal være i en lidt sårbar situation, så sætter jeg alligevel sådan en her oppe ved døren, som er sådan en, der tjekker, hvis der nu skulle komme nogen ind. Så lyder den sådan. De her patienter, som så blev badet i lys, de blev selvfølgelig afklædt, så det skal jeg også. Det bliver ikke det hele, venner. Og det der så var, fordi det her lys her, det var ikke særlig sundt for øjnene at være i, så fik man sådan nogle briller på, og så lå man ellers bare... Chok! Og så lå man ellers bare sådan her, badet i lys. Så kan de bedre se jer lidt. Sådan her. I time efter time efter time. Hvis der er nogen herinde, som har været udsat for det, jeg gør lige nu, eksperimenterende behandlinger med lys hernede i kælderen på sanatoriet, så lav en lyd. Er her nogen? Jeg kan ikke se en skid. Det kan jeg lige godt sige. Jeg kan ikke se noget. Så hvis der er nogle orbs eller et eller andet, der foregår herinde i lokalet, så må I holde øje, for jeg kan ikke se noget. Var det sådan her, I lå? Og kede jer? Og bare ventede på at skulle dø? Det må virkelig have været nederen. Og bare vente på, at man hoster sig selv ihjel. Var det sådan, det lød her? Hele tiden. Jeg synes, det bliver koldt herinde nu. Er der nogen, der gør det koldt?
Så sig noget. Okay, der kom en lyd lige der ved siden af mig. Var der nogen, der lavede den lyd? Jeg ved, hvor skarpt lys er. Var der nogen, der lavede en lyd her ved siden af mig? Så gør det igen. Det må have været super nederen. Og ligge hernede. Og bare vente på, at livet skulle forsvinde for en. Rigtig mange mennesker forlod aldrig det her sanatorium. Og jeg tror, du er en af dem. Er her nogen? Hvis du er her, så kan jeg se det. Hvis du kommer hen til mig og tager mig i hånden. Jeg har sådan en EMF-måler i hånden. Hvis du rører ved den her, jeg har i hånden her, så vil den lyse. Og jeg vil se, at du er her, så vi kan kommunikere. Hvor årstal døde du? Der var vist en orb. Wow. Så I den? Den fløj lige så fint der. Fed orb, det der. Døde du her i dit lokale her? Jeg synes, jeg hørte en lyd her. Slog du på lampen? Det er som om, der sker noget herinde. Men der sker ikke rigtig noget. Det er som om, der er lidt. Jeg tager lige tøjet på igen. Jeg vil lige prøve noget andet. Stadig med lys. Men jeg tror, der er for meget lys lige nu. Sådan der. Kan I se her? Lad os sætte et pendul op. Hvor lyset peger på pendulet, og vi kan se tydeligt skyggen her. Hvis der er nogle tuberkulosepatienter her, så prøv at få pendulet til at bevæge sig. Døde du her på sanatoriet? Druknede du i dit eget blod, da tuberkulosen endelig fik rigtig fat? Samle alle dine kræfter. Brug min energi. Brug sanatoriets energi. Okay, der synes jeg måske, jeg har hørt noget herinde. Er der nogen derinde? Hvis du er herinde, så få pendulet til at bevæge sig. Okay. Jeg ved ikke, om I hørte det. Men jeg har hørt noget, der sagde. Ja, det lyder virkelig underligt. Og den kom igen fra samme område, som egentlig er herovre. Er du herinde? Sidste chance, hvis der er nogen her. Så er det nu. Her på det gamle sanatorium. Er der nogle døde sjæle, som ikke kan finde hvile? Læg dig her på briksen. Lægen, som åbnede her, som var med til at åbne sanatoriet, han hed Johan Stein. Overlæge Stein. Han lyder også bare sygt nøjeren. Overlæge Stein har bedt dig om at komme her og lægge dig på briksen, så du kan få lysbehandling. Så hvis der er nogen her, så kom. Sidste chance. Der bliver lidt koldt nu her. Ved siden af mig. Nu skal I holde godt øje her. Jeg føler en kulde, som ikke er her. Er der nogen ved siden af mig?
Kulden den er herovre. Her, bag og lidt frem. Lige her. Den slår ikke ud, den her. Står der nogen her og ånder mig i nakken? Okay. Okay. Der har jeg så lige et eller andet, der rørte mig i nakken. Var det dig? Der rørte mig i nakken? Lav en lyd herinde. Gør et eller andet. Så jeg kan mærke, at jeg er her. Hvad som helst. Skabet sagde en lyd. Skabet sagde en lyd. Hvad? Kan du banke tilbage? Der. Yes. Du bankede. Jeg hørte det godt. Du bankede på en af lamperne. Det hørte jeg også tidligere. Jeg tror, det var den her. Ja, det var det. Kan du lave endnu en bankelyd? Nu vil jeg gå tilbage til de andre. Og sige tak til kælderen på sanatoriet. Hvor fandme nøjeren. Jeg laver en udendørsmission i dag. Og den passer mig lidt godt. Og det gør den, fordi jeg har det enormt stramt med hospitaler. Det tror jeg, der er mange, der har. Jeg har sådan lidt ekstra stramt forhold til lugten af hospitaler. Og det lugter stadig af hospital herinde, selvom det ikke har været brugt i årevis. Og det er, fordi min egen historie er, at jeg var 14 år gammel, der fik jeg konstateret leukemi. Og der lå jeg 2 år inde på Rigshospitalet og gloede derinde. Selvfølgelig ikke hver dag 2 år. Og det er ikke fordi, jeg lider af traumer og sådan noget i dag, men den der hospitalslugt. Nope. Jeg kan fandme ikke have den. Prøv at se herop. Herop. Der kørte man patienterne ud. Og hernede. Hernede stod de også. Her har man altså ligget og fået frisk luft og sund kost, fordi det var, hvad der var at gøre godt med på det her tidspunkt. Der er nogen herop, så vil jeg bare sige, at jeg lige er på besøg, og jeg vil jer ikke noget ondt, men jeg vil rigtig gerne i kontakt med jer. Jeg er virkelig ked af, at I, nogen af jer, skulle ende jeres dage her. Jeg ved selv, hvordan det er at være indlagt på et hospital og ikke vide, om man kommer hjem igen. Det har jeg selv prøvet. Den angst. Jeg led ikke på samme måde som jer. Overhovedet ikke. Jeg var bange. Ligesom I måske var. Bange for at dø. Bange for ikke at se sin mor og far igen. Nu gør jeg det, at jeg tager rimpotten. Sæt den der. Og så tager jeg også. Sæt den der bip igen. Prøv at gå hen til den røde lampe. Hvis det er dig.
Jeg vil gerne tale med dig. Sådan. Tak. Prøv at slippe den igen. Tak. Lå du herop, fordi du var syg? Så prøv at få den til at lyse igen. Jeg har også noget andet, som måske er sjovere. Okay, undskyld. Så du lå herop, fordi du var syg? Du må godt slippe den igen. Tak. Jeg har noget andet, du måske synes kunne være sjovt. Oh. Jeg har nogle små lysdioder her. Kan du se, hvor flot de lyser? De stopper lige om lidt, men du kan få dem til at lyse igen, hvis du rører ved dem. Så hvis du rører ved dem, så lyser... Ja, lige præcis. Den, ligesom du gør der, det kan du gøre med de andre herover også. Ja, lige præcis. Flot. Rigtig flot. Kan du prøve at få en af de der til at lyse igen? Dem over på madrassen. Dem på madrassen. Nej, dem på madrassen. Kan du prøve at få dem til at lyse? Prøv at få dem til at lyse. Dem, der ligger over på madrassen. Upsa. Ja, den der, for eksempel. Tak. Kan du få en af de andre til at lyse også? Det ville være fint, hvis du kunne det. Fordi så ved jeg netop, at det... Okay. Så du går fra den til den. Godt. Du holder meget lang tid på den. Tak. Jeg tænker, du har lyst til at tale med mig på en anden måde. Det har du. Jeg tolker det som et ja. Hvis det er et ja, så stop med at få den til at lyse. Ved du hvad, jeg tager chancen og tænker, at du godt vil tale med mig. Men jeg skal bruge hjælp fra en af de andre. Er det okay, der... Ja. Er det okay, hvis der kommer en anden herop? Er det okay? Kan I høre mig? Yes. Jeg har en snaksalig person herop. For real? Jamen, jeg tror gerne, vi vil snakke ordentligt sammen. Okay, jeg kommer op med ghostboxen. Lige præcis. Tak. Nu kommer der en og taler med os. Er det dig, Trine? Ja. Er det dig, Kasper? Yes. Bare kom op. Jeg kommer op. Vi har en meget hadet, måske, og forhåbentlig er personen her endnu, snakkelysten person, der godt kan lide at lege med lysdioder. Det er godt nok mørkt heroppe, hva'? Ja, mig. Jeg har en ghostbox med til dig. Hej, Kasper. Ja, hej. Det har jeg lovet. Vedkommende i hvert fald. Er det scary hop? Lidt. Har du sådan en fornemmelse af, hvad det er, som jeg kan sådan... Nej. Nej. Jeg har fornemmelsen af et barn, men jeg er ikke sikker. Okay. Så nu stiller jeg lige nogle spørgsmål. Er der nogen oppe hos Kasper nu? Det ville være rigtig, rigtig dejligt, hvis du ville komme igennem nu. Vi står her, og du skal være velkommen til at sige, hvad end du får lyst til. Vi kan høre dig. Døde du her på sanatoriet? Her i Skørping? Havde du tuberkulose? Der var en rigtig ubehagelig herrestemme, der sagde og råbte et eller andet. Jeg kunne bare ikke høre hvad. Og nu går lysdioden af. Fuck. Okay. Så det er en herre, der er heroppe hos Kasper. Jørgen. Du hedder Jørgen. Hvornår var du her på sanatoriet, Jørgen? Hvilken årstal? Eller hvilket årstal? Jeg lister.
døde du her på sanatoriet? Nej. Du døde ikke her på sanatoriet? Nej. Hvor døde du så hen? Det vil du ikke svare på. Hej. Hej. Shit. Det lød som noget yngre. Hvem siger hej? Det er det Kasper igen, der bliver ved med at gå en herrestemme igennem, som lyder vred, men jeg kan ikke forstå, hvad han siger. Det er sådan nogle enstavelsesord. Han lyder vred. Det lyder uhyggeligt. Jeg kan ikke høre, hvad jeg siger. Er du vred? Jeg er her. Du er der. Er du vred? Jeg vil godt, eller sådan noget. Du vil gerne måske tale med os? Er det Jørgen? Nu! Nu, okay, så spørger jeg dig. Hedder du Jørgen? Det er lang tid. Det er lang tid siden, du var her. Eller det er lang tid siden, du skulle være her. Det må have været så hårdt at sidde her og frossen og være syg med sådan en frygtelig sygdom. Nu bevæger vi os, tror jeg. Hvad mener du med, at vi bevæger os? Værelse. Okay, du var på et værelse. Shit, det er vildt her. Så du blev kørt her ud på Fryseslottet fra dit værelse. Værelse igen. Et værelse. Som du blev kørt fra værelset her. Sker. Sker. Nu. Det sker nu. Kom forbi. Du kom lige forbi. Det er sgu scary, det her. Wow. Wow, hvad? Han lyder godt nok. Sær. Lys. Du får lysene til at lyse. Er det det, du vil sige? Hvis det passer, så er det for vildt, det her. Jeg har købt. Du har købt. Lys. Jeg har købt lys. Du har købt lys, ja. Og det er Kasper, der taler nu. Nu kommer han igen, ham der. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Kan du være lidt... Det er mig, der siger det. Kasper, der siger det. Du er meget vred. Hvad og nu går lysdioden af heroppe. Og jeg har gåshud over alt lige nu. Hvad årstal er vi tilbage i? Hej, Trine! Fuck off! Nej, nu tager jeg simpelthen ikke mere. Nu slutter det her fest. Der blev sagt hej, Trine. Nej. Shit. Det var loud og clear. Hej, Trine.